Nå, lad os se. Vi er lige i Silkeborg-tur for at overraske mine forældre på campingpladsen, hvor de camperer lige nu. Og så tager vi selvfølgelig lige lille Peter Anker med os. Og derfor også barnevogn. Og det er altså nemt med Emil Jungern her. Og så har vi PA. Hej. Hej kammerat. Velkommen til Skyttehusets outdoor camp. Nå, som vi simpelthen nogen vi kender. Nå. Lad os se. I kan track den her på. Jeg kan se vognen dernede her. Jeg er lige fremme. Goddag. Vi tænkte lige, vi trængte til en bitte køretur og bare sådan. Så tænkte vi kunne måske lige overraske farmor og farfar. Fint. Ja. Og var det, der kom og besøgte farmor der? Ja. Og lige overrasket. Hvad så? Er det bedre end stokken her, eller hvad, mor? I kan godt få nogle flere børn der, så de kan gå med barnevogn. Så hver gang jeg er træt af en, så kommer jeg hen med en. Så har jeg ja. Stok. Og de snakker om, at man skal gå med rollator, når man har en barnevogn. Ja. Hallo? Og det er en god kvalitet. Kan du da også spise? En dejlig lille campingplads her. Og solnedgangen på en Sankt Hans aften. Og farmor. Vi har prøvet sådan en ny autostol, hvor han sidder på søm, kan I nok høre. Ja. Så det er sådan noget nyt noget, de er begyndt med. Så vi er virkelig onde ved ham. Det er også fejre væk ham fra barnevognen for at putte ham i en bil. Men når vi lige kører lidt, skal I bare høre. Ja. Så trøster han sig selv. Det er bare, han vil gerne ud og køre. Så. Sådan gør man det.